starter med et fantastisk kampjubilæum, mine damer og herrer. Med 600 kampe i Lysegård, mine damer og herrer, er det vores egen kaptajn, spiller nummer 23, Kim! Det er nemlig sådan, mine damer og herrer, at der er grøde i talentudviklingen hos SønderjyskE og hos vores moderklub, Vojens Ishockey Klub, der i sidste sæson blev kåret som årets bredde klub 2012. Og i den forgangne sæson, så vandt VIK også det danske U17-mesterskab. Flere spillere fra det succesrige mandskab har underskrevet ungdomskontrakter med SønderjyskE. Det er en målrettet satsning, som både på kortere og længere sigt skal fostre dygtige spillere til SønderjyskEs ligahold. Den sportslige satsning kunne ganske enkelt ikke lade sig gøre uden en hjælpende hånd fra vores hovedsponsor, Sydbank. Så en stor og varm tak til Sydbank, som nu også er blevet ny talentsponsor i SønderjyskE Ishockey. Og mine damer og herrer, de 10 talenter her, giv dem en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Og de 10 talenter, det er spiller nummer 60, Kasper Vino Stockfisk. 61, Nikolaj Carstensen. 62, Martin Brink Eskelsen. 63, Christoffer Dyr Mohr. 64, Ronny Brobak. 65, Nikolaj Lauritsen Dam. 66, Lasse Gerber Vittrup. 67, Tobias Kær. 69, Frederik Slosser Rasmussen. Og nummer 70, you
Goddag Jesker, velkommen til WebTV. Vi får den første sejr i turneringen. Hvordan gør vi det? Jamen efter en lidt sløj start, så formår vi at bevare roen, og i anden periode formår vi virkelig at lægge det tryk, vi gerne vil på Herlev, og der må selv en stærk spillende Trevor König ned i kassen hos Herlev også begynde at få det pres, vi lægger fra anden periode af. Vi får også en temmelig stor sejr ved Frederikshavn, og to sejre nu i ligaen. Hvordan ser du vores hold i år? Jamen, jeg synes, vi er længere fremme på nuværende tidspunkt end på samme tidspunkt sidste år, og det er jo glædeligt, så altså, det er stadigvæk meget tidligt på sæsonen, og der er en masse ting, der skal køre sammen, men det er altid dejligt at få lidt arbejdsro med 6 point i to kampe. Det kunne ikke være meget bedre. Nu har der været en del udskiftning på holdet i år, der kom nyt ind. Hvordan ser du de nye kvaliteter? Det er lidt mindre spillere, men som er utrolig hurtige og utrolig direkte i deres spil. De er rigtig gode afsluttere, og det har vist sig at være en god investering med folk, der tager pucken til kassen, og de har også allerede produceret flot, synes jeg. Jeg siger tak. Ja, tak. Goddag, Nicky, velkommen til WebTV. Tak skal du have. I taber i dag. Hvad går det galt for jer derude? Jamen altså, vi går totalt ned i anden periode. Vi giver jer nogle lette returer, som I ikke skal have, og ja, det anden periode. Stort set, det er der, vi taber kampen. Nu er sæsonen lige startet. Hvordan ser du jeres hold i år? Det ser godt ud. Vi har tabt nogle store kræfter i Stål og Thor. Men vi har nogle andre, der skal tage over der, så det skal nok blive godt. Vi har et hurtigere hold, et yngre hold i år, så det skal nok blive godt. Hvis du skal sætte en top 3 i år, hvordan lyder den? Det må nok være Sønderjyske, Frederikshavn og Esbjerg. Hvad er Herlevs mål for sæsonen? Jamen, vi skal i slutspillet først og fremmest, så skal vi se, om vi kan komme videre til semifinalen i år. Jeg siger tak. Tak skal du have.